Altså det der er fedt med værnepligten, altså det er fællesskabet. Når vi kommer med nogle forskellige ting hver især. Damgaard er vores stueformand, også den, der har mest erfaring. Man er ikke i tvivl, når det er, at Poulsen slår et dårligt slag. Her den anden dag, der sidder vi og snakkede om vores kærester, fordi vi begge to har kærester derhjemme. Madsen siger, at man kan snakke med om ting. Man har ikke lyst til at tage armbøjning ved siden af Frederiksen. Til gengæld, så er hun en virkelig god kammerat.